Jamen velkommen, jeg hedder Jakob Zacharias Ejemann og til daglig højskoleforstander og får lov til at moderere den her debat til det her fantastiske arrangement, som består af folk, der stiller op til Folketinget her fra her i Silkeborg. Og vi mangler den nye borgerlige, der var sygdom, og Dansk Folkeparti skulle noget andet. Så det er ikke fordi, at de ikke kom ind ad døren, men de er her simpelthen ikke. Tidligere i dag så har jeg besøgt nogle indre og fortalt det, at vi skulle til et arrangement, hvor der var så mange forskellige kandidater, der kom og diskuterede politik med borgerne, og de rystede på hovedet. Det var ikke sket i Indien. Så det er en fantastisk tradition. Vi har en oplysningstradition om at fortælle, hvad det er, vi vil. Og det er finansloven, der sådan ligesom er rammen, og det kan jo stikke mange retninger. Der kan være der noget, man synes mangler. Der kan være der noget, der er for meget af eller for lidt af. Men finansloven er jo ligesom statens eller Danmarks husholdningsbudget, som skal lægges og diskuteres frem til. Og så det er de store emner, der er frem i dag. Du ved i hvert fald, hvor de står nu. Ja, omprioriteringsbidrag, et af de dejlige ord. Vi bliver sådan lidt i uddannelse. Det er jo et af de store emner også. Og den unge mand i en rød t-shirt nævnte praktikpladser. Og der er ikke nok af dem. Hvad gør vi? Lukker vi øjnene? Håber på, at der sker noget? Eller skal vi gøre noget? Eller er der nok? Hvad ved jeg? Er der nogen, der vil byde ind på praktikpladser? Hvad gør vi? Vi mangler håndværkere, og det kommer vi også til. Socialdemokrater. Thomas. Ja, tak. Jamen, det er jo noget, vi har snakket om i mange år på Christiansborg, og vi er endnu ikke noget mål med at sikre praktikpladser nok. Og derfor er fremgangsmåden for mig at se, den er, at vi skal bruge trepartsinstitutionen, altså arbejdsgiverne og lønmodtagerorganisationerne, sammen med den siddende regering, skal forhandle en model. Og det har man allerede gjort, og det er skridt i den rigtige retning. Man har prøvet at lave sådan en solidaritetsmodel, hvor at dem, der tager unge mennesker i praktik, de får tilskud, og dem, der ikke tager nogen i praktik, de skal så betale til de andre. Og det er jo et godt princip, men det er alligevel ikke lykkedes helt endnu. Så derfor vil jeg lægge op til, at man i en ny valgperiode skal prøve at tage en trepartsdiskussion med, hvordan man kan justere på den model. For jeg synes egentlig, modellen i sig selv, den er fornuftig nok. Og så må jeg også bare tale op til samfundstind i danske virksomheder. Alle har jo godt af og nyder godt af at få nogle færdigudlærte svende ud i virksomhederne, så alle skal også bidrage til at være med til at uddanne dem. Så, og der er nogle virksomheder, der er forbilledligt gode til det. Og jeg håber også på, at den her arbejdskraftsmangel, som vi jo desværre ser i dag, og vi også kan komme til at se noget i fremtiden, at det vil få nogle flere virksomheder til at tage et ansvar på sig, sådan at de måske også selv kan ansætte de der, de er uddannet som svende, når de er færdiguddannet. Så vi har en opgave foran os. Ja. Er du enig, Jakob? Det går ud fra? Eller? Ja og dog. Ja. Altså, jeg er jo ikke... Jeg synes jo ikke, den trepartsaftale, man har lavet, er så frygtelig god. Men sådan lige fra en ende af, mangler der mange pladser? Ja, der mangler mindst 10.000. For det er dem, der står i praktikpladskøen. Det er det, der helt konkret mangler. Der hvor unge er startet på skole og ikke er kommet i uddannelse. Hvad kan man gøre ved det? Man kan give en egentlig praktikpladsgaranti. Og hvordan gør man det? Det gør man for mig at se ved at straffe arbejdsgiverne meget hårdt økonomisk, hvis de ikke opretter praktikpladser. Hvis man kigger på praktikpladsstrukturen, så er det sådan, så i byggeriet, der er de ikke så slemme, når man sammenligner med industrien. Det er sådan, så de allerstørste skurke, når det handler om at oprette praktikpladser, det er virksomheder med mere end 500 medarbejdere. Det er jo egentlig grotesk, ikke? At det er de allerstørste virksomheder, som relativt opretter færrest praktikpladser. Og derfor tror jeg ikke, der er nogen anden vej for, end at de skal have voldsomme økonomiske tommelskruer på. Og som det sidste, kommunerne er også nogle skurke, for det er jo ikke kun, det er jo ikke kun håndværkere. Det er jo hele social- og sundhedspersonale, en del af det pædagogiske personale, som også har en erhvervsuddannelse. Og der siger vi, og gerne for os en trepartsaftale, men der skal man ind og aftale, at man laver en meget kraftig forøgelse af det antal uddannelsespladser, som kommunerne har. Mange af jer kender sikkert nogle tal, ellers kan vi jo divertere med dem senere, på ældreområdet, om hvor meget arbejdskraft vi kommer til at mangle på ældreområdet i løbet af nogle ganske få år. Der er også sådan en børneboom i gang. Så ud over de private arbejdsgivere, så skal vi altså også have kommunerne til at gøre noget i den her sag. Ja, det var lidt om praktikpladser, og
Ja. Nej, jeg har slet ikke set dig. Jamen altså, så er det godt, at jeg kan råbe op. Så er det godt, at råbe op. Yes. Jeg vil godt følge op på den, du nævnte der med mangel på arbejdskraft inden for ældreplejen. For det er jeg helt enig med dig i. Det kommer vi til at mangle frygtelig meget i fremtiden på til vores ældre. Jeg kan bare sige, at i Silkeborg Kommune, der kan vi ikke bruge de penge, vi har sat af. Vi kan simpelthen ikke få eleverne. Vi havde faktisk adskillige millioner til overs i vores budget, fordi der er ingen, der vælger den her vej. Så det er den store udfordring, tænker jeg. Det er, at nogle af dem, der kommer på erhvervsskolerne, det er fordi, de skal jo vælge noget, og så kan man dog gå derhen, og så bliver det måske heller ikke de mest eftertragtede elever at få. Så vi er nødt til at gøre det mere attraktivt, sådan så vi får nogen flyttet fra gymnasierne over til erhvervsskolerne. Sådan så vi kan få de elever. Lige nu der kan vi faktisk ikke få de elever, vi skal bruge inden for social- og sundhedsområdet. Min egen søn, han læser til smed. Han havde faktisk 2 lærepladser at vælge med, uden at sende den eneste ansøgning. Så der er faktisk også pladser at få derude. Men jeg vil da også nødigt som virksomhed have en af dem, som kommer for sent hver dag, og som ikke kan passe sine ting. Og der er vi nødt til at hjælpe nogle af de her unge mennesker til at blive bedre rustet til at være på det her arbejdsmarked med de krav, der bliver stillet. Og derfor er der nogle arbejdspladser, der vælger dem fra. Det er simpelthen også, og jeg vil ikke sige, at det kun er de unges skyld, for det er også vores skyld, for vi skulle have hjulpet dem bedre på vej, nogle af de her unge. Men der er rigtig mange dygtige mestre derude, der tager lærlinge, og dem skal vi huske at rose, fordi de gør det bare mega godt. Vi har hver år nogen, der får sølv- og guldmedaljer i Silkeborg Kommune, og til skills og bliver de dygtigste håndværkere. Vi har nogle mega dygtige mestre derude, der tager de her unge mennesker. Men vi har bare en gruppe, for hvem det nærmest er for svært at komme ud og komme i lære. Man kommer til at stå alene som ung menneske ude ved en mester, og man ved ikke, hvordan man går på arbejde og står op om morgenen og sådan noget. Så vi er nødt til at hjælpe nogle af de her unge mennesker til at blive bedre til at klare den udfordring. Så tror jeg også, at der er flere, der byder ind på at tage dem. Men først og fremmest, så skal vi flytte nogen fra gymnasiet over til erhvervsuddannelserne, for vi kommer til at mangle håndværkerne i fremtiden. Og hvordan flytter vi dem fra gymnasiet til erhvervsskolerne? Jamen, det skal være attraktivt at gå på erhvervsskolerne. I dag der, er der nogen, der gør det af nød, fordi man skal jo være et sted. Og så kan man jo have et højt fravær, og så går det nok. Det er i hvert fald det, jeg hører hjemme ved middagsbordet med nogle af dem, han går i skole med. Og det er jo ikke fordi, at de her unge mennesker er grimme og slemme og sådan noget, men for dem er det bare en svær opgave at løse, og har måske ikke lige set lyset i at komme ud og skal arbejde. Det kan være svært. Jeg synes, at det er også hårdt at komme ud på arbejdsmarkedet. Man stod der som helt ung sammen med nogle gamle, garvede pædagoger i en SFO en gang for mange år siden. Det var da en hård oplevelse, synes jeg også. Og det tror jeg også, der for unge i dag. Men vi er nødt til at få det gjort attraktivt at være der. Og det er blandt andet, at det bliver et ungdomsmiljø på vores erhvervsskoler. Når man kommer på en erhvervsskole, så går man der i 3-4 måneder, så skal man ud til en mester, så kommer man tilbage, og så er der nogle andre, nogen man er med. Så de får ikke det der ungdomsmiljø, som man har for eksempel på gymnasiet, man går sammen i 3 år, og får et godt socialt netværk. Det kommer mange af de her unge til at mangle på erhvervsskolerne. Så vi er nødt til at ind og kigge på den struktur, der er på erhvervsskolerne, hvis det ungdomsmiljø, der er der, skal være eftertragtet. Det er det ikke for ret mange i dag. Line? Jeg synes måske, at Gitte talte lidt længe der. Ja, men jeg har et godt øje, blindt øje til hende her. Ja. Godt. Jeg synes, vi skal starte et helt andet sted, og det er i samfundsdebatten. Det er, vi skal have talt erhvervsuddannelser op. Og jeg har selv været en af dem, som troede, jeg skulle gå den lige linje. At jeg skulle gå ud af folkeskolen 9. klasse, gå direkte på gymnasiet og tage min videregående uddannelse, så ende lykkeligt i sikkert i det private erhvervsliv og skabe fremdrift i samfundet. Det blev jeg bare ikke. For jeg passede ikke ind i den kasse. Og det er okay. Og jeg har det lidt sådan, at det Gitte hun egentlig fremfører nu, det er en eller anden stigmatisering af mange af dem, der går på de her erhvervsuddannelser. Det er slet ikke der, vi er. Altså erhvervsuddannelser er for alle. Det er helt okay, at man ikke lige følger den der linje, som samfundet på en eller anden måde har tilskrevet, man skal gøre. Altså, jeg har et fint job. Jeg er glad. Jeg går på arbejde hver dag.
Og jeg har aldrig haft, eller jo, jeg har måske haft en lidt dårlig arbejdsmoral, dengang jeg engang var ung. Men det er jo ikke, men det er jo ikke sådan, jeg sidder her i dag og siger, at jeg har en erhvervsuddannelse, og min arbejdsmoral halter, og alle på min skole havde fravær. Det var ikke sådan, det var. Så klart, hele samfundsdebatten skal tales op. Det er også godt at have en erhvervsuddannelse. Altså, det er godt. Ja, Tatjana. Ja. Altså, jeg synes, vi skal starte et helt andet sted, og det er simpelthen endnu længere tilbage. Altså, det, jeg synes, det er helt vildt vigtigt, at på skoleskemaet, at allerede, at vi begynder at fokusere meget mere på nogle andre, hvad hedder det, kompetencer, end bare det at læse og skrive, fordi altså, de her børn, de får jo ikke, føler jo nærmest ikke, de har nogen mulighed for at gøre andet end at gå den slagne vej, fordi de har ikke prøvet, hvor meget de egentlig kan med hænderne, og altså udfolde sig på en helt anden måde. Og jeg tror virkelig, at det er noget af det, der også gør, at vi på en eller anden måde, samfundet er gennemsyret af, at det er på en eller anden måde finere at gå på gymnasiet. Men de her folk, de trives ikke der, og de får måske ikke nogen gode oplevelser, de mister selvtillid, og altså, det er jo bare så ærgerligt, når samfundet står og kalder på de her fantastiske mennesker, så skoleskemaet skal simpelthen tage højde for den her type unge og den type børn. Jeg tror, vi lukker uddannelsessnakken her. Der er i hvert fald noget, hvis nogen af jer kommer ind, så er der i hvert fald talt erhvervsskolerne op. Det kan i hvert fald være en start. Noget af det, jeg er jo selv på en højskole, der er mange, rigtig mange unge mennesker, og et af de ting, der diskuterer meget, det er jo klima. Fordi uden at sige for meget, der er mange af dem, der skal leve lidt længere i det. Det er fremtiden, det er deres fremtid, hvor nogle af os måske, der er det måske passé. Men det her klima, miljø, er det gjort nok? Skal vi gøre mere? Og derfor jeg har bedt mig om at lave nogle spørgsmål. Det er sådan, hvor vigtigt er miljøet? Hvilke tiltag synes du, der skal til? Og radikale starter. Klimaspørgsmål er nok det vigtigste spørgsmål, vi overhovedet har. Man kan ligesom sige, at det er den store klinge, og alle andre spørgsmål, de hører lidt mere på den lille klinge. Ikke at de uvæsentlige, men det er klimaspørgsmål, som er det altafgørende. Der skal tages masser af initiativer, og vi skal også indstille os på, at vi som personer og som samfund kommer til at træffe nogle andre valg, end vi har været vant til, og end vi måske forestiller os, at vi vil gøre. Vi skal have mindre flyvning, vi skal have mere cykling. På rigtig, rigtig mange områder skal vi have ændret samfundet. Der kom et spørgsmål omkring elbiler her fra panelet også. Elbiler er for mig at se en del af svaret på fremtidens transport. Det er ikke hele svaret, men det er en del af den. Danmark har fået en pulje på 200 busser, brintbusser, som skal til at blive produceret nu. Og det er jo en fabrik ude, eller en virksomhed ude i Herning, som skal producere alle udstyret, der følger udstyret, tankudanlægene, som følger med dertil. Vi skal satse på at være åbne over for andre energiformer også, men vi skal helt klart have bragt vores CO2-udledninger ned, og det kan kun gå for langsomt. I finansloven er det også lidt klima med jo. Det kendetegnes nok ved, at der er mange ord og ingen handlinger. Jeg synes, at det var rigtig dejligt, at Løkke han gerne ville være med til, at der skulle være en million miljøvenlige biler, som kommer, og personligt er jeg på ingen måde nervøs for, at vi ikke kan nå at få udviklet de her biler, til vi når frem til 2030, til de kan komme. Men der skal mere handling til, der skal sættes økonomi af til det, så vi kan gøre det. Og så er den helt store mangel i det, det er landbruget. Landbruget er ikke nævnt, eller har han forbigået det, måske fordi han er presset af landbruget på den indre linje. Landbruget skal ud. Vi skal have taget 30% af landbrugsarealet ud. Vi skal have beskyttet vores drikkevand og komme til at fungere på en helt anden måde, hvor vi bliver giftfrie og lave nogle sunde produkter. På den måde skal vi være ledende i Europa. Ja, tak. Vi tror, vi tager rækken ned. Jeg gætter på, at der er flere, der har noget at sige til klima og miljø. Det håber jeg. Line? Jamen, i forhold til bilerne. Elbiler, jo, er faktisk en rigtig god løsning, fordi du kan bruge strøm genereret fra vindmøller direkte ind i batterier, derefter ind i bilerne. Problemet er, at man ikke ved, hvad der sker med batterierne. I forhold til brint og hybrid,
så er de også en del af planen, men de skal udfases i 2035, hedder det. Og jeg synes, det er meget, meget svært at gøre sig klog på de konkrete energiteknologier. Vi bør investere flere penge i energiteknologiudvikling. Sidste år havde man sat 400 millioner til de her projekter af. Det synes jeg er alt for lidt. Vi er nødt til at anerkende, som både Tatjana og Paul siger, alt andet politik, vi egentlig laver, det er privilegier. Det her, det er bundvæsentligt, fordi det ender med, at der ikke er noget til de kommende generationer at bygge på. Jeg er meget bekymret for naturen i Silkeborg, hvis vi skal tale konkret Silkeborg, at vores søer, de på en eller anden måde, jamen enten så bliver de oversvømmet, eller også tør de ud på et eller andet. Altså vi ved ikke, hvad udviklingen er, men vi ser et klima, der ændrer sig drastisk. Så har Paul fuldstændig ret. Landbruget står ikke til ansvar på nogen måde. Og med det, jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige, for jeg synes, det er så skæmmende at se på, hvordan landbruget forurener. Og man anerkender det som en sektor, man ikke rigtig vil røre ved, fordi det er også en stor eksportvare. De skal tage ansvar, ligesom alle andre. Der står konservativt også. Jo, ja. Undskyld. Ja. Altså, jeg synes nok, min sidekammerat her var lidt for flink ved at sige, at der var gode takter i finansloven, hvad miljøet angår. Det synes jeg faktisk ikke, der er. Det er rigtigt, der afsættes 200 millioner til klima og 50 millioner til nogle naturprojekter, men det er jo slet ikke den størrelsesorden, vi snakker om behov. Altså, det med, så nogle pointer. Det med elbilerne, jeg er faktisk enig i, at det er fornuftigt at satse meget høj grad på elbiler, lige præcis fordi man kan producere strømmen med vedvarende energi. Men der er jo rigtig meget mundsvær i det her. Sidste år der blev der indregistreret 221.000 nye biler. Jeg havde nær sagt, skal vi gætte på, hvor mange af dem, der var elbiler? Det kan blive en lang aften. 698 ud af 221.000 var elbiler. Og derfor er der utrolig meget mundsvær i den her sag, men der sker, hvis man må sige, ikke en skid i den her forsamling, så er det det, jeg siger, der sker simpelthen ingenting. De tal, man nu har nævnt i forhold til overgang til elbiler, hvis man går ind og dissekerer teksten, så er det jo ikke noget, der kun skal være elbiler. Det er jo noget med salgstal, og de salgstal, man indtil videre har præsteret, de er meget, meget ringe. Så vil jeg sige, at jeg tror, man er nødt til at gå. Det er ikke fordi, at forbud altid er en god vej, men jeg tror, at det er helt rigtigt at lave et forbud mod salg af benzin og dieselbiler. Vores bud var, kunne vi nå det allerede til 2025, var det godt. Senere end 2030 bør det i hvert fald ikke være. Så vil jeg også sige, at den kollektive transport satses der alt for lidt på. Og problemet er, at den er blevet så enormt forsømt, at det er svimlende dyrt at gøre noget ved den. Altså, vi har produceret et forslag, som siger, at man skal sænke billetpriserne i den kollektive trafik med 30%. Det koster 2,2 milliarder kroner. Altså, bare det at sænke billetpriserne på den eksisterende offentlige transport, det koster 2,2 milliarder kroner. Vi synes, det er en fornuftig investering, og man skal gøre det, men det angiver bare noget om, at når regeringen vil afsætte et par hundrede millioner, så er det ingenting i forhold til det, der er behov for. Og endelig så, det er jo en aften, hvor vi godt må få brødre og få søstre os lidt. Jeg er så rørende enig med de konservative i, at det er fuldstændig horribelt, at man fuldstændig friholder landbruget i forhold til de klima- og miljøinitiativer, man tager fra regeringens side. Så jeg håber, du lader et ord falde til rette vedkommende, ikke bare i aften. Og Tatjana, det er jo lige til højre ben det her, men jeg kan sige, du har faktisk en kande med vand og en kop med. Er det noget miljø noget, eller? Jamen altså, det tænker, det er så lige til, som det kan være. Altså, det behøver vel næsten ikke engang forklare, at der er ikke nogen grund til plastflasker. Men altså, det skal vi nu ikke snakke om her. Skidt med det, altså. Og det er også en vigtig pointe, det er, at Alternativet prøver faktisk ikke at pege fingre, og vi prøver ikke at sige, at alle skal være vegetar. Det er rigtig vigtigt at fastslå, at vi lægger meget fokus på, at folk de skal gøre det, de kan. Det her det er et politisk ansvar. Alle svarene er derude, det er så frustrerende. Rent politisk, der kan alt lade sig gøre, hvis der er viljen. Og det er også det, jeg mener i forhold til finansloven eller finansudspillet fra regeringen, at
at det er et kæmpe skridt i en rigtig retning, simpelthen at sige, okay, vi tager det her super alvorligt. At det så slet ikke er nok, det er altså en helt anden sag. I forhold til kød, så er det jo også omkring hele landbrugs, diskussionen, at før i tiden, der spiste vi altså ikke så meget kød, og det, jeg er ikke vegetar, altså jeg kan godt lide kød, men der er altså ikke nogen, der dør af at skulle putte lidt mere løg i sin bøf, eller noget i den stil, så det er jo ikke fordi alternativet vil fuldstændig give landbruget, eller slagt landbruget for nu at sige det på den måde, men vi bliver simpelthen nødt til hver især at spise mindre kød, fordi det er noget af det mest klimaforurenende overhovedet. Grønt, det skal der være mindre, afgifter på. Kød, det skal være mere afgifter på. Og det man så kan sige med det, det er, har det ikke en social slagside? Jo, men på den anden side, så kan man sige, det kan også være, at det afvejer hinanden. Altså, at man så bruger det samme, men at man betaler mindre for grøntsager og mere for kød. Jo, det bliver dyrere at være på en Atkins-kur, og det bliver billigere at være vegetar. Men nogen bliver simpelthen nødt til at holde for, og vi forbrugere, vi må også tage vores ansvar lige nu, og det er faktisk, det lyder helt vanvittigt, men der forsker man rigtig meget i at sende spejle, masser af tusind spejle op i atmosfæren for at sende, solstråler den anden vej. Hvis vi er derude, så kan vi altså også putte noget mere løg i vores bøffer. men jeg kunne blive ved. Jeg skal nok styre mig, ja. Så nu stopper jeg. Thomas, hvis Mette Frederiksen kommer til at sidde forrest i el- eller brintbussen, hvad vil der så ske konkret på miljøområdet? Så hun ser sådan her ud. Sådan. Med hjelm, ja. Danmark skal igen være en grøn stormagt. Og det er jo med tankerne tilbage på, da Svend Auken, han var miljø- og energiminister tilbage i 90'erne. Altså ikke nok med, at vi skal tænke på, og det er helt rigtigt, hvad Poul siger, at det her det er det vigtigste emne. Fordi alle mulige finansår i fremtiden, de er jo ligegyldige, hvis vi ikke kan leve. Og hvis vi ikke kan have fred i verden. Der hænger en masse billeder af nogle folk her, jeg tror, det er et eller andet sted i Afrika. Uganda. Det er jo der, man betaler prisen rigtig meget for, hvis vi i den vestlige verden ikke sørger for at lave omstillingen. Fordi at vi vil se højere vandstande, vi vil se folkevandringer, og vi vil se en verden fyldt med destabilisering. Og vi vil her hos os selv, der vil vi jo se nogle anderledes måder, og hvordan vi skal producere vores fødevarer, og hvordan vi kan leve. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal se på, hvordan kan vi blive fossilfrit noget hurtigere. Vi siger i 2045, altså væk med kul og olie, benzin. Og for at nå det mål, så skal vi tænke over, hvilken energi bruger vi der, hvor vi bor? Hvordan transporterer vi os? Der er elbilerne et godt move. Og hvordan producerer vi? Og det her tænker jeg ikke kun på landbruget, her tænker jeg også på industrien. Altså vi skal på alle tænkelige måder, der skal vi lave sådan et reality check på, hvordan vi kan sikre, at vi får et mere bæredygtigt Danmark og et mere bæredygtigt verden. Så det er på mange områder, vi skal sætte ind. Og skal jeg gøre det meget mere konkret, hvis vi skal have en renere luft, der er 3.000 danskere, der hver år dør, på grund af, at vi har luftforurening i Danmark. Der er rigtig mange drikkevandsboringer, der er fuldt af noget, som ikke skal være der i. Fordi at der bliver forurenet, og det her tænker jeg desværre mest på landbruget med deres sprøjtemidler. Så der er en lang række ting her nu, vi også kan få gjort, sådan det bliver bedre. Og konkret, der har vi sagt fra Socialdemokratiet, i forhold til det her med drikkevand, jamen, så skal vi have meget mere skov i Danmark. Og jeg synes da også her i Silkeborg, hvor vi er kendt som sådan et sted, hvor der er masser af skov, ja, det er hernede den sydlige del af byen. Jeg synes, at vi skal gøre en masse i at sørge for, at noget af det skov, der skal rejses i Danmark, det også skal rejses her på Silkeborgen, så de folk, der bygger nye bydele ude i Gødvad, og hvor ud mod Lemming, og hvor det er om 50 år, man bygger, jamen der skal der også være nogle dejlige store skove til dem, sådan at der også kan være noget, der kan med sig sikre rent drikkevand til dem derude. Så der kommer til at ske meget på området, håber jeg på. Ja. Simon. Ja, jamen det er da fuldstændig rigtigt. Det har taget en del år for alle Folketingets politikere og alle partier at blive enige om det her spørgsmål. Jeg tror bare, man skal have 8 år tilbage, før man stadigvæk kunne bekrige hinanden og have forskellige holdninger til det her. Og der har kristdemokraterne egentlig altid stået klimats fane og egentlig altid løftet den rigtig højt. Nu vil jeg så alligevel tillade mig at så krybe i den anden sko. Fordi der er et problem, når alle bliver enige. Det er, at der er nogen, der bliver syndebukke. Og det synes jeg bliver et problem,
at vores vaner, at landmænd, at alle dem, som vi nu kan skælde ud på, og alle dem, der kan krybe ned under stolen, og alle dem, der ikke kan få lov til at spise deres bacon i fred, og alle de her forskellige ting. Og der synes jeg bare, at man har et ansvar nu på en eller anden måde for at sige, okay, hvordan er det så, når man er enige omkring det her? Hvordan er det så egentlig, at vi tilrettelægger en klimapolitik, som egentlig også tager højde for den kultur? Fordi det er fuldstændig rigtigt, at det her er det vigtigste. Men der er stadigvæk noget vigtigt. Der er stadigvæk nogle mennesker, der har taget lån langt ud i fremtiden. Der er mennesker, som har forgældet sig. Der er folk, der er afhængige af deres marker og deres grise og deres køer og deres høns og alle de forskellige ting. Og der synes jeg bare, at ordlyden herfra, den bliver virkelig skinger. Og jeg synes, at de to ting, de skal hænge helt tydeligt sammen. At miljø ikke bare bliver sådan en gud for os alle sammen, altså hvor det er det højeste høje. Bum. Så, Gitte. Det var da dejligt befriende. Tak skal du have. Jo. Jeg vil bare lige sige til Thomas, at vi er jo i gang med skovrejsning i Silkeborg Kommune. Vi planlægger lige nu, der skal laves temmelig meget skov op imellem Gødevad og Gravballe. Så vi er i gang, fordi selvfølgelig skal der også være skov i Silkeborg Nord. I forhold til klima, så er jeg enig i, at vi skal selvfølgelig have nogle elbiler, men jeg tror, at vi bliver lidt forblændet. Jeg kan ikke rigtig se lastbiler køre på el, eller en stor traktor ude på en mark. Så jeg tænker, at det skal jo være forskellige typer af brændsler, vi skal køre på i fremtiden. Og jeg tror, at biomassen er en overset mulighed, vi har. I Danmark er vi jo et landbrugsland, så når vi skælder ud på landbrug, så er det et stort erhverv i vores land. Og vi har rigtig meget gylle og anden biomasse fra landbruget, som vi kan udnytte til at få rigtig meget biogas ud af. Og vi har et gasnet, som kan bruges. Så jeg tænker, at biogas kunne være en rigtig god mulighed i fremtiden. I Silkeborg Kommune har vi faktisk biogasbusser til at køre herinde i midtbyen, og det fungerer fremragende. Så selvfølgelig er klima vigtigt, men jeg tror, at vi skal tænke på det bredere end bare at sige elbiler og sige, at vi skal rejse noget skov. Vi skal hele paletten rundt og kigge på, hvordan kan vi løse udfordringerne i de enkelte erhverv og de enkelte boligtyper, som ligger spredt ud over hele Danmark. Unge dame med det grønne, fik du svar på miljøspørgsmål? Det synes jeg. Ros til jer for at kunne svare konkret på det spørgsmål. Vi hopper lidt videre også. Der er mange ting på paletten. Regionerne, der er nogen, der er lidt inde på det. Og nogen, der vil svare på, hvad går rygterne? Hvad bliver de? Bliver de ikke? Hvordan er det ledes? Thomas, ved du noget? Eller har du en holdning til det? Nej, jeg kan sige, hvad jeg ved, og jeg kan sige, hvad jeg mener. Nej, men altså det vi hørte i statsministerens åbningstale, det var jo, at han ville prøve at samle sundhedsindsatsen omkring de her 21 sygehusfællesskaber, som allerede eksisterer i dag under regionerne. Og mere ved vi ikke.